Everyone, it's my birthday. Så blev hun sgu gammel, hva'? Så i dag er det... Hvorfor skal jeg kigge på? Hold kæft, jeg er dum. I dag er det den første... Shut up. Selvfølgelig Silas Apple Watch, der ringer. Kan jeg sådan et ringe? What the fuck? I dag ved jeg godt, hvad dato det er, for det er den 1. marts, hvilket er min fødselsdag. 22. Så nu er hun sgu 22, og hun bor stadig hjemme. Og Silas har været så sød og sove i nat, så det var, at jeg ikke skulle vågne op alene på min fødselsdag. Det er fucking sødt. Hun er lige bad, og hun har stillet flag frem. Jeg skal lige vise hende. Og der er fucking godt vejr i dag, hvilket jo kun kan være min skyld jo. Mia fødselsdag, hvor er du henne? Fødselsdagskat. Solen skinner. Tak til Mia og tak til Justin, som også har fødselsdag. Nu gider jeg ikke med det her. Hej. Det giver mig sådan lidt Mikkel og guldkort vibes. Jeg ved ikke, om Mikkel og guldkort. Wow. Ej, jeg kan ikke finde ud af at åbne gaver, bare lige for at vide det. Ja. Der er brev. Wow, jeg har guld værd. Og så ligger den i guldkort. Tak, fordi du vil bruge din dag sammen med mig. Hvem ellers? Cute. Nej. Jo. Fuck, hvor fedt. Jeg skal høre Nikolaj Stockholm. Ej, fuck, hvor fedt. Det bliver fucking sjovt. Det tror jeg også. Tak. Det var så lidt. Ej, sådan en gave har jeg aldrig fået før. Det synes jeg er fucking fedt. Det er faktisk meget godt ramt, synes jeg. Jo, tak. Nej, okay, så planen i dag, det er, at vi skal først til Atelier September, som ligger i Hellerup, fordi der har jeg altid gerne vil hen. Og spiser vi morgenmad der, selvom klokken den er 10:30. Men vi spiser morgenmad der, så ved jeg faktisk ikke helt, hvad vi skal bagefter. Skulle vi køre til Amager? Vi tror, at vi kører til Amager. Jeg kan ikke fortælle, hvorfor, men vi kører til Amager, muligvis. Så ved jeg ikke, hvad der ellers skal ske i løbet af dagen, men så i aften, der skal vi ud og spise. Mig, Sille og Sille, som så hedder Cecilie, og Anna. Fordi de kan faktisk alle tre ikke komme til min fødselsdag på lørdag, så det er lidt sad. Så det bliver en dejlig dag. Jeg har jo rigtig været på pandekagejagt siden, at jeg kom til København og har skulle prøve alle de sådan der populære pandekager. Den mest hype, det er også den, der er på Atelier September, så jeg har rigtig fucking høje forventninger til dem. Hvis de ikke er gode, så bliver jeg ægte skuffet, og så bliver jeg faktisk virkelig sur faktisk. Jeg skulle have lavet den her TikTok. Everyone, it's my birthday. Let's go. Jeg har jo hørt, at det her musik det bliver spillet ud for, at der ikke sover hjemløse inde i de her parkeringshus. Jeg ved ikke, om det er rigtigt, men det lyder på en eller anden måde ret ægte. You are not ready for this. Prøv at dufte til mig. Ja. Så har den anden i fitness også sådan, men det har duftet så godt. Skal så lyder sådan for mig, det over mig. Det er fordi, jeg har lige købt en ny deo. Hold. Det er fordi, jeg kom en dude gående, så tænkte jeg, ej, han dufter godt. Og så lige pludselig sådan, gud, det er sgu da mig. Bruno Bananis deo, den grå, lysegrå. Det er vejen frem. Og ja, det er en mande deo. Fuck, et dejligt vejr, hva'? I can save my. Jeg kan godt mærke, at vi skal have Justin i dag, men... I do this, han har fødselsdag for den. Then I never want you to stay. If you can be right, yeah, I do this. When I'm away from you, I miss your touch. Jeg skal jo høre Lewis Capaldi i morgen, ved I godt det, hvad? Ja, for du gør sådan der. Det er. Jeg tror virkelig, det er sådan en rigtig broken crowd, altså broken heart crowd. Anna, Mias fødselsdag er faktisk ikke, hvad hedder det, komplet, før man har hørt den her sang. Opvej sommer! Så vi har været inde og spise morgenmad nu. Det er de bedste pandekager, jeg i mit liv har fået. De smagte så godt. Jamen, det er bare sådan det hele til sammen. Det var bare sådan... Så kan det godt være, det koster 135 kroner, men så vil jeg faktisk sige, at det var 135 kroner værd. Fuck, de var gode. Dem skal jeg have igen, og det er en ting, der er helt sikkert. Du har ikke siddet her en time? En halv time. Det er så ikke lige hverdag, man sidder sådan her ved vandet. Det skal man nyde. What a nice day to be alive. Nu skal Silla og jeg på Jagger, fordi at det er vores go-to-sted. Jeg elsker Jagger. Og så håber vi, at de stadigvæk har frokosttilbud.
aften, og vi er kommet tilbage nu. Først var vi jo ved Amager Strand, og så sad vi lige sådan ved, jeg ved faktisk ikke, hvad man kalder det, men sådan lige ved havnen, tror jeg. Sad bare lige og nød solen. Det var fucking dejligt. Det var seriøst ligesom sommer. Så spiste vi lige frokost på Jacker, og så var vi lige hurtigt i normal og sådan noget. Nu er vi kommet hjem, og lige vi begge to enten skal sove lidt, eller i hvert fald bare lige slappe lidt af. Klokken den er 4:30, og vi skal først ud og spise 7:15, så vi har god tid til at få sovet lidt. Så vi købte en Monster. Jeg drikker jo faktisk mest den her, den sorte med det blå M på. Men de har den aldrig i normal, og i normal koster Monster jo kun 10 kroner, så det er jo fucking billigt. Men de har den aldrig. Så nu har jeg købt den grønne, men den er lige så god. Den er bare med sukker. Hvor er I bare sjove, altså. Jeg tror, du får den der ved at springe op, bare. Hold nu kæft. Venner, jeg gider ikke at snakke med jer mere. Kan du have en god aften? Tak. Lige måde. Vi ses, Mia. Vi ses. Hej, hej. Vi kom lige til at sove lidt for længe, så vi har lige skyndt os at gøre os klar, så det gik lidt hurtigt. But I'm wearing this top, og så bare de her bukser. Jeg har ikke så meget tøj, jeg er gået op for mig faktisk. Selv min bror, han siger, at jeg har det samme tøj på hele tiden. Jeg skal lige snart ud og købe noget nyt tøj, tror jeg. Eller hjem og hente noget mere i Aarhus. Jeg stemmer for den første ting, selvfølgelig. Ej, det ser godt ud i dag. Hey venner, så jeg er kommet hjem nu. Jeg har lige lagt sådan noget 40 minutter på sofaen, for jeg skulle lige have svaret sådan der folk, der har skrevet tillykke og sådan noget, fordi jeg er ikke så god til at være på min telefon, når jeg er sammen med folk, hvilket jo egentlig bare er en god ting, men jeg er god til sådan der at tage billeder, men så lægger jeg sådan der min telefon væk-agtigt. Også når jeg lægger billeder ud, så tror jeg 80% af gangene, der kommer billederne op 2-3 timer efter, jeg har taget dem-agtigt. Så jeg havde heller ikke rigtig svaret folk, der skrev tillykke og sådan noget, men det har jeg fået fikset nu i hvert fald. Og vi er kommet hjem, det var mega lækker pizza, jeg elsker Corsa, det smager så godt. Og så fik jeg en gave af Cecilia og Anna, som er det her virkelig fine armbånd, som er for Maria Black. Og så har jeg fået blomster. Altså, hvis man virkelig kender mig godt, så ved man også godt, at blomster, det er nok noget af det, der kan gøre mig allermest glad. Altså, jeg bliver så glad, når jeg får blomster af folk. Fordi det sker sjældent, så det er sådan, jeg bliver næsten helt rørt, når jeg får blomster af folk. Jeg kan slet ikke. Så nu vil jeg egentlig bare hoppe i seng. Jeg har seriøst haft verdens bedste dag. Jeg troede seriøst ikke, at jeg kunne få så god en fødselsdag i en anden by, uden mine forældre og sådan, uden noget familie. Sådan. Jeg tog også bare mig selv i sådan, at sige til Sille, sådan, fuck, hvor er jeg glad i dag. Altså, sådan, jeg var virkelig i godt humør. Så jeg kunne virkelig ikke ønske mig mere. Jeg har seriøst også de bedste veninder og venner og bare sådan folk omkring mig. De er så dejlige alle sammen. Så jeg vil op i seng, og så ses vi lige om lidt. Så det er nogle dage senere nu, eller det er faktisk en uge siden min fødselsdag. Men jeg tænkte, det kunne være nice lige at slutte vloggen af med sådan at vise, hvad jeg har fået i fødselsdagsgave. Jeg var nemlig hjemme i weekenden og holdt fødselsdag for mine venner. Og så fik jeg min gave af mine forældre, og så var jeg lige hurtigt ude forbi min mormor og morfar og også få gaven af dem. Jeg har ladt alle gaverne blive i Aarhus, men jeg filmer nogle små klip, så der er sådan kan vise jer dem. Jeg fik jo billetter til Nikolaj Stockholm af Sille, hvilket I også så i videoen. Hvilket jeg glæder mig røv meget til. Jeg har aldrig fået sådan en gave før, men det er sådan lige mig. Jeg føler ikke rigtigt, man kunne finde en bedre gave til mig faktisk. Så det er jeg meget glad for. Så jeg har fået en tur ud at spise, og min bror, jeg tror lidt, han havde glemt at købe en gave, så det var bare lige sådan hurtigt. Jeg inviterer dig ud at spise-agtigt, når du kommer hjem, men det er også røvlækkert, det er så skidegod gave. Først og fremmest af mine forældre, det fik jeg faktisk ikke taget et billede af, men der fik jeg en mikroovn. Det er fordi, det gik op for mig, sådan at de mest nederen ting, jeg ikke selv gider at bruge penge på, når jeg flytter hjemmefra, så er mikroovn helt klart en af de sådan der øverste ting. Så det ønskede jeg mig sådan en fra IKEA. Jeg synes faktisk, den er røvfed. Altså, det ligner faktisk, den er sådan lidt exclusive, synes jeg. Altså, jeg synes, den ser ret nice ud. Sådan lidt expensive. For også af dem, der fik jeg sådan et, jeg ved faktisk ikke, hvad man kalder det, sådan et bestik-sæt. En kæmpe fucking kasse med sådan der 60-dele stel til bestik. Bestikstel fra Erik Bakker, og jeg ønskede mig det i sådan en mat sølv, fordi det sagde mine forældre, at det skulle åbenbart holde lidt bedre i forhold til sådan ridser og sådan noget. Og der var 60-dele i, så det er vel sådan der 12-sæt eller sådan noget. Altså, jeg ved, 12 knivgafler. Sker. Meget glad for, altså nu begynder jeg sådan der virkelig at have alt det, jeg skal bruge, når det er, jeg flytter hjemmefra, så jeg tror ikke, jeg skal ud og bruge så mange penge selv. Det er fucking fedt, altså det er den største anbefaling, jeg nogensinde kan give. Ønsk jer alt det, I skal bruge, når I skal flytte hjemmefra, fordi det vil fandme blive glad for den dag, så flytter og ikke skal bruge særlig mange penge. Så min mor og morfar, der fik jeg 6 af de sådan morgenmadstallerkener, som det er, jeg har samlet på. De er fra noget, der hedder Mateus, og jeg mener, at tallerkenen hedder Øster-tallerkenen. Vanvittig pæn tallerken. Så den fik jeg 6 af, og så fik jeg så yderligere 2 fra min oldemor. Så nu har jeg 10, hvis ikke jeg er helt gal på den. Jeg ved ikke helt,
om jeg vil have 12, men lige 10, det er også en god start. Så har jeg jo fødselsdag for mine venner, og det bliver seriøst besværligt, hvis jeg skal forklare, hvem, hvad for en gave er været fra, og alt det der fis. Ja, det gav ikke rigtig nogen mening, det der heller. Men i hvert fald så fik jeg sådan 5 Tekla håndklæder. Jeg ved ikke helt, hvad størrelse de var, men jeg vil skyde på, at de måske var så lange, og så brede måske. Det er sådan den model, eller den størrelse, der hedder guest towel. Den har en sådan lidt spøjs størrelse, faktisk. 5 af dem i den helt samme farve, og jeg vil godt være ærlig indrømme, jeg troede, de var lidt større. Jeg vil sådan bruge dem, I ved, sådan et håndklæde, I ved, til hænderne, ikke? Så jeg gik ind og byttede 4 af dem til den størrelse, som jeg havde i mit hoved, men som jeg ikke havde sat på min ønskeliste. Til 2 i sådan den rigtige størrelse, et i brun og så et i hvid. Og så købte jeg så en ekstra hvid ved siden af, så det er, at jeg har 3. Og så har jeg jo stadig beholdt en af de der sådan guest towel, for jeg synes stadigvæk, det var ret cute. Det var bare ikke sådan stort nok. Så dem er jeg røvglad for. Så jeg kan lige se, de sådan der skal hænge på række sådan noget på mit badeværelse. Det kommer til at se skide godt ud. Så har jeg også fået et Eiffeltårn, fordi min veninde Mathilde kunne godt huske, at jeg fortalte hende, at jeg var kommet til at knække mit eget, og det var jeg faktisk ret ked af. Og så hun skulle skaffe mig et, hvilket jeg synes er vold cute. Altså jeg elsker, når folk de sådan husker noget, man har sagt. Altså det her det er flere måneder siden, jeg sagde det til hende. Så det er jeg sådan virkelig glad for. Og til sidst der fik jeg 2 af de der små milk stick bronzers. Og jeg tænker faktisk lidt, at jeg bare beholder begge 2, fordi det ligner ikke, der er sådan vanvittigt meget produkt i. Og jeg bruger min stick bronzer hver dag, så altså, jeg skal nok få dem brugt. Så det var alle de gaver, jeg fik i år. Og jeg har faktisk lidt overvejet, når det er, jeg kommer tilbage til Aarhus, om jeg skal lave sådan en video, hvor det er, jeg viser jer sådan alt det, som jeg har samlet i forhold til, når jeg skal flytte hjemmefra. Fordi jeg tænker, at det måske kunne give ret meget inspiration. Jeg har selv set ret mange af de videoer, når jeg sådan har skulle se, hvad fanden jeg lige skulle ønske mig og sådan nogle ting. Så det må jeg jo sige, hvis I gerne vil se. Men i hvert fald tusind tak, fordi I har set med, og så ses vi meget snart igen.